Lad nu være med at gøre det her mærkeligt. Louis Moose. Du tænker nok, hvad er der med den her forklædning, ikke også? Men før jeg fortsætter... Det er mig, Legoshi. Men det vidste du sikkert godt. Ja, det er ikke en særlig god forklædning. Lærer nu, så slår den her ud ihjel, før han gider holde sig væk fra mig. Hvem er den kvinde, der ligger an på chefen? Hun er så høj. Jeg er glad for, at jeg fik lov til at se Lou igen. Men det her er slemt. Alt jeg føler fra ham er ren fred. Hvad laver han her? Ej, det er klont. Kom du bare for en røvfuld, din idiot. Chefen er en 18-årig dreng. Og det er ikke min plads at blande mig i hans privatliv. Men det er fandme en grim dame. Hvad nu? Hvad gør jeg? Ibuki. Ja? Lad os være fra. Ja, chef. Han er sgu ikke græsen. Han er et bedre pattedyr end jeg er. Tak, snuske.